Træt af at lege katten efter musen? Prøv en IBM ThinkPad med TrackPoint. Den er altid lige ved hånden, og du kan styre TrackPoint med en fingerspids. Eller en halespids. ThinkPad fra IBM. Den bedste PC, du kan bære. Smag på Ribehus og vind ost til hele året. Prøv den nye Vileda Soft. Perfekt til at tørre op med. Opsuger sin egen vægt 10 gange. Tørt og rent på én gang. Du kan anvende Vileda Soft igen og igen. Tynd og smidig. Ny Vileda Soft. Tørt og rent på én gang. Krydslig, sprødristet havre med rosiner, honning og nødder, med de lækreste frugter eller den dejligste chokolade. Weekendens herlige morgenmåltid til daglig. Krydslig, en smag af weekend hver morgen. Takes you there. Mm-hmm. Now you can get it if you really want. Jackpot. Yeah, you can get it if you really want. Jackpot takes you there. Hvis der havde været lidt gladere farver på væggene. Utroligt, hvad farver kan gøre. Tag tre flasker ketchup eller sennep. Kun 10 kroner. Superposen frisk med det hele, også med prisen. Med Palmolive 2 i 1 dus og creme er det nemt både at vaske og creme huden. Palmolive dus og creme renser og plejer i en og samme bevægelse og gør din hud blød og smuk. Palmolive dus og creme, hudpleje så det føles.